Ja, jeg har om bevægelser. Min første opgave, det var at give eksempler på bevægelser med konstant hastighed og konstant acceleration. Så jeg kan lige først starte med at komme med et eksempel. Et eksempel kunne være en bil, som kører fra et træ til et andet træ. Så ved den første træ er bilen ved S0, og ved den anden træ er bilen på hvad der er S. Så afstand mellem træerne vil blive således S minus S0. Ja, så kan jeg lige snakke om konstanthastigheden. Det er en partikels hastighed, som er konstant, når den tilbagelægger hvad det lige langs strækninger, langs hvad det en ret linje i lige store tidsrum. Hastigheden V defineres som koefficienten mellem den tilbagelagte vejstrækning d, hvad det S, og d står hos delta, og den tilhørende tid dt. Så form for det vil se således ud. V er lige med delta S divideret med delta t. V det er hastighed, S det er strækning, og t det er tid. Det var så lidt om hastighed. Så kan jeg lige fortælle jer lidt om, hvad det er acceleration her. Acceleration, undskyld. Det er en partikelacceleration, som er konstant, når den bevæger sig på en ret linje. Således at deres hastighed ændrer sig lige meget i langs tidsrum. Accelerationen defineres som koefficienten A mellem hastighedsændring dv og den tilhørende tid dt. Så form for det vil se således ud. A er lige med dv, delta v, divideret med dt, delta t. Og A det var acceleration, og V det var hastighed. Yes, det er også lidt om hvad det er hastighed og acceleration her. Så kan jeg lige komme med de generelle hvad det bevægelsesformer. Den første det er hvad det er V er lige med V0 plus hvad det er A gange T. Den første. Den anden er, der S er lige med en halv A gange T i anden plus V0 gange T. Det er så den anden. Den tredje, det er så, hvad der er 2A gange S er lige med V i anden minus V0 i anden. Det var så de tre generelle bevægelsesformer. Så min anden opgave, det er, hvad det, eller undskyld, lige starte med noget. De former bliver så, hvad det brugt for det meste for at kunne regne konstant hastighed og acceleration. Det skulle man lige vide. Så anden opgave, der er form for de, jeg skal beskrive, hvad der er form for de to bevægelseslinjer og gennemgå det frie fald. Så form for de to bevægelseslinjer er i 2 sekunder. Det første, det er, hvad det er, som den første. X er lige med, hvad det er, Vx 0 t plus, hvad det er, x 0. Den første. Det andet, det er så, hvad det er, det andet, det er så y er lige med minus en halv g t i anden plus v v y 0 t plus y. Det er sådan anden. Så kan jeg lige fortælle lidt om den frie fald. Det frie fald kan lidt fortælles på den måde, at der er to slags energier. Der er potentiel energi og en kinetisk energi. Og det foregår så på den måde, at når potentiel energi falder i energi, så vil derved, at kinetisk energi begynder med at stige. Så det kinetiske energi, det er et udtryk for, hvor stor en bevægelsesmængde et objekt har. En potentiel energi er en energi, der er potentiel, som kan omdannes, som jeg også har nævnt. Hvis du løfter en bold op fra gulvet og op til hovedhøjde, så tilføjer du bolden med potentiel energi. Men hvis nu du giver slip fra bolden fra hovedhøjden, så vil potentiel energi gå til kinetisk energi, da bolden accelererer nedad. Så form for potentiel energi, det er så, at her. E pot er lige med M gange G gange H. Og form for kinetisk energi, det er E kin, som står for kinetisk, er lige med en halv gange M gange M gange V i anden. Så her er en form for potentiel energi og form for kinetisk energi. Ja,
Og så kan jeg også lige gøre opmærksom på, at tyngdeacceleration er så, på, vi ser, den er på G er lige med, 9,85 meter i sekundet i anden. Det er, tyngdeacceleration her i Danmark. Så hvis man nu tog en kugle og en plastikkugle og kastede dem op, så vil de ramme jorden på samme tid, selvom det ene er tungere end den anden. Og det skyldes, at massen ikke indgår i bevægelseslinjen. Så hvis der ikke er nogen luftmodstand, så vil de falde med samme hastighed og samme acceleration. En luftmodstand vil enten være afhængig af genstandens fart eller kvadratet på genstandens fart. Det var så lidt om det, om luftmodstand. Så nu har forklaret det frihed samt at lave en fysisk definition af acceleration og en matematisk beskrivelse af bevægelse med konstant acceleration. Så definitionen af, hvad der konstant måles eller opskrives på den måde, at på det første, det er A er lige med delta V divideret med delta T, og det måles i enhed, hvad det er ms i anden, som står for meter i sekund i anden. Og hvad det form for hastigheden, det er så V er lige med delta S divideret med delta T, men denne gang, det er enhed på den, der så er det meter i sekundet. Yes. Så ved I det. Så hastigheden V skal være kendt, før accelerationen det kan udregnes. Så når hastigheden det er en stedændring per sekund, og kan udregnes ved denne form, og hvor delta S det er lige med delta strækning, og delta T det er lige med delta T. Delta er skålen mellem de to kendte tider, eller afstand, eller bare noget lignende. Så når vi kender GV, så kan acceleration let regnes ud. Det var så alt det, jeg havde. Tak.